Vi er tilbage i Thief Simulator, hvor vi lige nu skal til at bryde ind i garagen og stjæle nøglen til hoveddøren, mens der er folk hjemme i huset. Så det er fedt! Okay. Så vi ved ikke, hvad hende der skal endnu. Jeg tror ikke, de kommer ud i garagen lige nu. Men jeg ved det virkelig ikke. Okay, så vi har en ny glaskniv. Oh god, jeg er ingen om, hvordan den fungerer. Gør det bare sådan noget? Oh god, kunne jeg ikke have fået noget træning i det her, eller? Okay, vi åbner den nu, eller? Åbne slowly. Ah, jeg fik den i bøtten! Okay. Altså, slap helt af. Fordi der er en af dem her, der har et pistol. Jeg har lyst til næsten bare at finde ud af, hvad der sker. Hvis... Okay, det skal vi ikke. Der er en af dem, der har et pistol. Thank you. Okay. We need this. Der kommer til at være stof her. What? Den er tom! Fedt indbrud, mand. Mega fedt indbrud. Okay, det var nemmere, end jeg regnede. Det var altid nemmere, end jeg regnede med. Ja. Måske jeg skulle... Jeg har lyst til at se, hvad der sker. Okay. Jeg har lyst til at... Der er en af dem, der har en pistol. Så vi skal passe lige smut. Vi smutter ud igen. Forsigtig. Vi er jo ikke væk endnu. Det hørte de måske. Du ser ikke. Hvad laver han? Hvad laver du helt præcis? Jeg skal... Jeg skal forbi her, mand. Der nu. Er der en pistol? Wow! Freeze selv, mand. Ingenting er, at han har en pistol. Han vader rundt med den hele tiden, når han er hjemme. Det her, det er USA. Det her kan kun være USA. Wow! Fedt, mand. Okay. Men selve indbruddet gik smertefrit. Det var bare flugten, der gik mindre smertefrit. Så det tror jeg kommer til at gå fint nu. Han skal bare lade være med at pege på mig med en pistol. Bare fordi han ser mig været rundt. Slap dig af, mand. Jeg åbner den her. Her gemmer mig der, hvis der. Okay, så vi går her. Easy peasy lemon. Næ. Crap! Hvad sker der? Slap af, mand! Jeg er helt vildt dårligt. Der er panser der lige der. Okay, kan de komme herover? Hvad laver han? Er han ude at lede efter mig, ham der? Han er mega bare ude at lede efter mig. Officers are on the scene. Jo. Slap dig af, mand. Jesus Christ, hvad de hisser sig op der med. Jeg skal tilbage til min bil. Freeze! Hvad for noget? Det gik bare om freeze, der var ikke... What? Okay, vi har nøglen. Vi er ude. Nu skal vi bare væk her fra det her sindssyge hus. Wow, jeg glæder mig til at stjæle alt deres stof, mand. Jeg vil stjæle deres pistol. Kan du ikke sætte dig og se noget tv eller sådan noget? De ser mig ikke her, vel? Det tror vi er godt. Jeg smadrer din have, Nis. Tror jeg, jeg kan det. Kan vi ikke? Okay. Dårlig plan, kom igen. Dårlig plan. Okay. Super. Så, okay. Fedt, mand. Hvornår er det, de ikke er hjemme? Det er klokken 11, eller... Jeg kan ikke huske, hvad tid er, de ikke hjemme. Jeg kan ikke finde ud af de der bar oppe i højre hjørne, hvor man kan se, hvornår de er hjemme, og hvornår de er hjemme. Jeg kan ikke finde ud af, hvad klokken er på de tidspunkter. Okay. Der er ikke noget mistænkeligt her. Jeg har bare lige parkeret min bil her, som man gør. Den holder... Du skærer ikke noget. Jeg skal bare hisse dig ned. Jeg sælger smog her, blev der sagt. Okay. Jeg tror, det var klokken 11 eller sådan noget. Så hvad nu, hvis vi bare lige kører op og parkerer på parkeringspladsen, som jeg selvfølgelig sagtens skal huske, hvor er henne. Herop. There we go, mand. Så parkerer vi, og så klokken 11, tror jeg, det var. Og så vi havde ret lang tid, så vidt jeg husker. Vi havde sådan hele natten eller sådan noget. Okay, vi prøver at sove til klokken... Vi sover til klokken 11. Der. Jeg tror, den er fint. Jeg tror, vi er good. Alright, let's go, man. Sådan den der. Så bliver det bare helt mørkt. Det er alt for mørkt, det der spil. Jeg prøver at lave videoerne, så der kommer sådan ekstra meget lys i videoen, for det kan være nogle gange svært at se, hvad der sker i videoen, når der er så mørkt. Også fordi, at uanset hvad, så bliver videoen altid mørkere, når den kommer på YouTube. Af en eller anden årsag, så alle de videoer, jeg laver, de bliver altid mørkere, end de er i virkeligheden, når de kommer op på YouTube. Så dame, jeg holder lige her, og du hisser dig bare ned. Jeg har nøglen, så betyder, at jeg bor her. Jeg har nøglen, det betyder, at jeg bor... Vi er nok nødt til lige at vente. Der er helt vildt meget trafik her klokken sent om aftenen. Klokken er sen om aftenen. Alle er ude og hvad? Ved I ikke, der er en farlig indbrudstyv skråstreg røver på spil? Han har... Hvorfor lyser de?
Hvorfor? Hvad er det, de mistænksomme over? Er det bilens parkering? Det kan godt forstå. Men stop dog af, mand. Okay, de er igennem nu. De er igennem. Jeg tror, de er ude. Ja, nu gør vi det. Nu gør vi det. Jeg har nøglen. Så må jeg godt. Den der skal vi helt sikkert af. Så er den der. Okay, er det her? Den er. Jeg kan se, hvor mange penge de er værd. Jeg kan se, hvor mange penge nogen af dem er værd. Det er ikke alt, jeg kan se, hvor meget er værd. Så er den der. Så er den her, mand. En controller, to controller og slukke den der. Okay, lad os lige koncentrere os om det, vi egentlig skal. Vi skal ind i pengeskabet, som er her. Der er meget af det der pengeskab, der kan vi helt sikkert. Okay, vi har rimelig god tid. Er klar? Så gør vi det. Forsigtigt. Lyt godt efter, så du ikke misser den. Der var den. Okay, 31. Jeg missede den, men vi fik den. Så det er 31. Det er 31-19. Okay, okay. We got this. 31. 19. Der var den. Har du gjort det? Der er en vase. Er det den her? Er det den her, er den vase, vi skal tage? Der er i hvert fald dem der. Dem skal vi have. Så er der monies in the bag. Altså, jeg tænker, den er dyr, når den er herinde i deres pengeskab. Men jeg ved det ikke. Jeg tror, det var det. Okay, så nu skal vi bare se, hvad der ellers er. En inventory full. Øjeblik. For vi har nogle tre unused skill points. Vi kan bruge et af dem på at få mere plads. Vi kan bruge den her også på at få mere plads. Så har vi stadig et skill point tilbage. Så er der nogle af dem her. Hvad gør de her? Appraise more items on the spot. Use binoculars to mark from a distance. Vi har fået kikkert nu. Okay, nu har vi mere plads, ikke? Yeah! Okay. Er der mere glass cup? De er $2 værd, det gider vi overhovedet ikke have. Monies! Okay, vi har ret god tid stadigvæk, så jeg synes bare, vi skal... Hallo? Jeg skal have de der høretelefoner. Yeah, de er nemlig okay meget værd. Sådan er den der metallic vase. Den er $13 værd, det gider overhovedet ikke bruge tid på, mand. Jeg roder det hele igennem. Jewelry. Emerald bracelet og monies. En sjældent bog, den gider vi ikke have. Det her, Sunset, det er $10 værd. Det skal vi overhovedet ikke have. $12. Se, de her ting, dem skal vi overhovedet ikke have. De er alt for lidt værd. En USB flash drive til $25. Den vejer ikke, fylder ikke særlig meget, så lad os gøre det, mand. Let's do it. En sjældent mus til $25. Den tager vi også, mand. Okay, vi er stadig okay med tid. Der er så meget, vi kan stjæle i det her hus. Vi kan jo bare komme tilbage hver nat og stjæle løs. Den er $220 svært. Det skal vi ikke tage af, mand. Oh, nice. Okay, det var bare et rum, det her. Der er gryden, vi mangler til vores pande. Den er givet ikke af. En sjælden vin til $25. Jeg tror ikke, vi... Microwave, kan vi have den? Nej, den kan vi ikke have. Den er bare for meget. Okay. Kan der være noget her? Et tastatur. Jeg gider ikke stjæle et tastatur, du stopper det. Se, vi har stadig lidt tid tilbage, men ikke sådan meget tid. Så lad os lige... koncentrere os om at finde de sidste monies, der muligvis er her. Der var... Det er $15. $15, det er eddermame ikke særlig meget. Sådan en... Okay, jeg tænker... Kan vi få den her? Vi kan få deres landline, nu så ikke, hvad den var værd. Den er ikke særlig meget værd. Vi tager den alligevel. Vi skal have deres tv. Det var det, vi skulle have, ikke? Det er... Yeah, baby. Okay, så vi... Der er mennesker... Der er mange mennesker på vejen lige nu. Der er mange mennesker derude, og vi har... Okay, mens de er derude, så lad os lige... tjekke nogle flere... Der er faktisk ikke særlig meget tilbage nu. Godt, at vi ikke kommer tilbage... der. Den... Vi kan ikke se, hvad den er. Vi kan ikke engang se den. Det er der... Okay. Fair nok, så tager vi den bare, ikke? Det er... En wienerblokker? Hvad? Nej, det er et headset, det der. Er det? Det er 90 dollars. Okay, vi kan ikke have mere, så det er kun penge, vi kan have nu. Der var penge der. Der var monies lige der. $15 lige ned i foret. Det er... Vi kan ikke have den der. Okay, vi skal have det her fjernsyn nu. Hvorfor der bliver der ved med at være folk derude? Åbner den der. Tag den der. Vi er klar. Vi venter bare på. Der er to mennesker derude lige nu. Vi kan se dem på radaren. Det er meget smart, vi kan se dem på radaren. Det er også lidt snud. Er det nu? Han ser ikke noget af dem der. De ser nart af dem her. De ser ingenting.
Nu ser han. Nu skal han ses. Det så han, det der. Du ser ikke noget? Nej, jeg er for at reparere. Jeg er nattefjernsynsreparationsmekanikeren. Ses. Hej. Det var et succesfuldt indbrud der. Det ser jeg bare. Det her kommer vi til at lave kassen på. Det her kommer vi til at lave kassen på. Lad os starte med at tage hen til pawnshoppen. Der er stadig lidt tilbage i huset, men faktisk ikke så meget. Prøv at se alt det stof her. Wow. Fik level up. Det er stof, vi har fundet. Emerald Blade Bracelet, den giver 400 experience. Det er helt vildt meget. Det er helt vildt meget, mand. Okay. Alright, level up. Nice. Vi skal have fjernsynet solgt. Jeg går ud fra, at det er jo et rigtigt fjernsyn, det er, ikke også? Ikke de der små fladskærme, vi har solgt før. Det her kommer til at betale kassen for. Welcome back. Ja, yeah, jeg ser. Prøv at se, det er så stort, det engang kan være der, mand. Hvad skulle det være? 700 monies in the bag. Yeah. Nice. Saucepan, den får du ved med, Mick. Den der X-Cube Console, den er alligevel... Det er ret mange penge værd. Det er nice. Så er der vasen, den er $1,500 værd. Jeg vidste, der var mange penge værd, mand. Hubert, I don't buy this, wipe it and we can talk. Ah, så locked betyder, at der er lås på, og han vil ikke købe det før. Jeg har åbnet den. Hvordan gør jeg det? Det må være næste skridt, vi kan hacke eller sådan noget. Potten. Nej, det får ikke det der. Du får ikke det der. Landline, den tog. Emerald Bracelet. If you this... Ah, han vil kun købe den. Ah, nu forstår jeg. Han vil kun købe den, hvis jeg rent faktisk skiller den ned. Okay. Så jeg har to ting nu lige nu, jeg ikke kan sælge, før jeg har... Luk den der. Det er mærkeligt, at du har købt den der. Jeg har to ting, jeg ikke kan sælge nu, før jeg har gjort noget ved dem. Nu forstår jeg det med juvelerne. Det forstod jeg ikke i sidste afsnit. Jeg forstod det virkelig ikke. Okay, men jeg gør det nu. Nu forstår jeg det. Alright, det her hus bliver nok det sværeste, vi har brugt ind i indtil videre. Jeg har købt alle de tips, der er på huset, og vi ved ikke noget om, hvornår folk er ude og hvornår folk er hjemme. Så det er et problem, men vi har købt kikkerten. Nu kan vi... Okay, den er meget svær at styre. Super svær at styre. Vi skal gerne kunne marke dem sådan på afstand. Var der ikke det? Så lige nu prøver vi at se, om vi kan finde beboerne. One of the tenants has a gun. Ja, fedt. Det er jeg rigtig glad for at vide. Hvis vi kan se dem... Hvor er de henne endnu? Vi skal have helt vildt mange ting derinde. Hvis vi kan se dem, så kan vi markere dem, og så kan vi lære, hvornår de laver hvad. Og forhåbentlig finde et tidspunkt, hvor ham med pistolen måske ikke er hjemme. Det kunne være skønt. Er der ikke en eller anden bakke eller noget, så vi kan kigge ned? Kan I komme herop? Jeg ved ikke, kortet slutter jo lige her. Prøv at være her. Der er der en sneaky-like. Hvor er de henne? Wow! Jeg ved bare rundt med kigger der. Jeg finder en arter, mand. Hvor er de henne? Nej. Okay, er det mærkeligt rundt med kigger? Det er mærkeligt. Jeg lægger den væk. Jeg forstår, hvad du siger. Jeg har lagt den væk nu. Okay, så der er for det første det der kamera op. Camera in front of house. Det har jeg allerede markeret. Så nu kan vi se, hvad kameraet dækker. Og jeg tænker, det betyder, at vi skal holde os sådan ude for det. Okay, undskyld. De holder øje med mig, alle de der beboere. De er meget opmærksomme nu, alle de her beboere. Wow. Okay, vi er nødt til at få markeret de der beboere der. Jeg må godt være herinde. Jeg er på skovtur. Skal jeg hisse dig ned? Der. Hvordan markerer jeg hende? Tenant routine discovered. Nice. Så hvad ved vi nu? Der er to... Okay, så vi ved, at de begge to er på toilettet 4 timer om dagen. Okay, fedt. Ah, det er skønt. Det kan jeg bruge til helt vildt meget. Men så tænker jeg, at så kommer jeg tilbage om en time eller sådan noget. Jeg er parkeret herop. Jeg er parkeret lige her på parkeringspladsen. Det er ret smart. Hvis nu kommer tilbage om 2 timer eller sådan noget, og så ser vi, hvad de så laver. Nu er vi nødt til at lave sådan en stakeout. Sleeping car. Ja, til klokken 12 for eksempel. Sleep. Vi er nødt til at finde ud af, hvad de laver. Sådan, måske ikke hele døgnet, men i hvert fald, så vi har et vindue på et eller andet tidspunkt. Det kunne altså være smart. Hvordan? Så vi ved ikke, hvad de laver nu, vel? Vi ved nart om, hvad de laver. Det kan være, de ikke er hjemme nu. Men må vi skulle være så heldige. Lad os prøve at se dem fra alle sider her. De må være et eller andet sted, hva? Der. Det er tenant routines. Der var ingen råd til. Okay, så de er i deres stue. Har de ikke noget arbejde, dem her? De er i deres stue nu. Til sidst på eftermiddag eller sådan noget, ikke? Alright.
Alright, det er spændende det her. Nu bliver det lige pludselig en lille smule mere interessant. Missionen lige nu er at komme... vi skal sove. Og stjæle et eller andet tablet, og så lære at wipe den. Vi skal lære at wipe den, hvilket er fint, for vi har to andre ting, som også skal wipes på et eller andet tidspunkt. Så det... Okay, sådan der. Så det er nok... Det er nok fint nok. Jeg har lært skillene, og jeg tænker, at jeg godt kunne lære det selv sådan, men lad os bare følge historien. Okay, så de er i køkkenet nu. Der er de nok en lad os sove 2 timer. Lad os lige lægge os ind i bilen og sove 2 timer mere. Alright, så det vi ved er, at fra klokken 9 om aftenen, der er de begge to ude. Jeg ved ikke, hvor tid de kommer hjem. Jeg har prøvet at sådan holde øje, men jeg kan ikke lige gennemskue det. Så nu prøver vi. Nu prøver vi. Først så slukker vi strømmen til hele hytten, fordi det slukker for deres kamera. De har kamera dem her. De har nemlig kamera dem her. Wow. Okay. Okay, så har vi kun ekstra antal sekunder. Okay. Okay, godt at vide. Godt at vide. Så nu skal vi ind her, uden at blive opdaget. Og se, hvad fanden. Der skal bruge mindre lockpick. Skal vi prøve. Det er. Det er den eneste vej, jeg har stækket det. Jeg har prøvet så godt jeg kan at finde ud af, hvordan vi kommer ind her. Jeg tror, det her er den eneste måde. Sådan der. Kan det være, vi har en anden vej? Se, nu er kameraet slukket op. Det kan være, vi har en anden vej ud. Men jeg tror, det er lidt talt, ikke? Use an auto lockpick. Det gør vi der. Okay, så vi har 200 sekunder tilbage. It's not a lot. It is not a lot. Okay. Lad os prøve at kigge, hvad de har. Vi skal i hvert fald ødelægge eller sjælde her. Ved du, lad os ødelægge det. Fordi det får vi 600... Sådan. Det har vi gjort. Nice. Så er der... der er et pengeskab. Er det det her, vi skal ind i? There's a safe with jewelry. Men er det det her? Jeg tror, det er ovenpå. Lad os koncentrere os om de ting, vi ved. Her til at starte med. Jeg tror, vi skal herind. Vi skal ikke herind. Jeg tror, vi skal herind, så. Nice. Det er den her. Den her skal vi ind i. Okay. Rolig. Okay, 26. Vi har ikke særlig lang tid her. Kom nu. Det er... Dammit! Okay, 26.9. Kom nu. Det er 26.9. What? 6... What? Der står 26.9. 26. Det er man ikke 9 det der. Ej, wow. Er det 9? Nej, det er dig. Det er 9. Alle sammen slår bag. Det er 9. Mig der skal finde ud af det. Nu har vi den. Nu har vi den. Vi har 115 sekunder tilbage. Jeg bruger altid på det her. Okay. Sådan. Vi har gjort det. Herinde er der hvad? Der er en iPad. Den tager vi. Giv mig den, mand. Den tager vi. Alright. Så langt så godt. Break a window on the second floor. Kan jeg bare gøre det sådan her? What? Det var en dårlig idé. Banton er der, mand. Jesus Christ. Crap. Hiding spot. Hide. Okay, så man skal ikke ødelægge vinduet før til allersidst. Før man er klar til at stikke af. Og så skal bilen være tættere på. Wow, bilerne kommer hurtigt hen her, mand. Eller politiet er hurtigt på pletten her. Jesus Christ. Okay, har de tænkt sig... Okay, der forsvandt en stjerne der, men nu kører politiet der. Men jeg tror, at hvis de fjerner min bil, hvis ikke jeg er forsigtig her. Har de fundet den nu? Det gør de måske kun, hvis den holder ulovligt. Vi gjorde det, mand! Okay. Okay, så elektriciteten bliver fikset igen om 30 sekunder. Skal vi... Vi ved ikke, hvornår de kommer hjem endnu. Skal vi prøve at se, om vi bare kan stå strømmen fra igen? Hvorfor skulle vi ikke kunne det? Slår vi den til? Slår vi den fra igen? Nice. Så har vi noget tid igen. Vi ved stadig ikke, hvor tid de kommer hjem. Og det er sådan lidt jokeren lige nu. Vi ved ikke, om de lige pludselig kommer hjem. Jeg synes... There's a safe with jewelry. Okay, så det herover. Lad os forstyrre det. Det er den anden vej. We got this. Så intenst det her. Åndssvagt intenst.
Det er. Vi bliver gode til det her nu. Nice. Giv mig det. Det er. Der er to endda. Wow. Okay, hvad er der mere her? Break wine glasses. Det skal vi også lave. Kan vi ikke stjæle dem? Vi skal ødelægge dem. Hvad var det her? Break wine glasses. Det der ikke her, er det? Monies. Er det herinde? Det er det der vindue, de snakker om. Det har vi gjort. Det gider jeg, man ikke gør igen. Er det bestemt vindue, der skal... Hvad er det grønne der? Break wine glasses. Okay, det må være herinde eller sted, hva'? Har de vinglas her? Hvor skal jeg finde de der åndssvage vinglas? Penge. Giv mig en $50 lige i foråret, mand. Okay, hvis de kommer hjem, så bliver vi anholdt, fordi han har en pistol. Det forstår simpelthen ikke. Hvor er de der dumme vinglas henne? Hvem har også vinglas heroppe, mand? Steel tablet with important data. Det har vi gjort, tror jeg. Det er vinglas, det der. De ryger. Det kan vi ikke. Crap! Det er dem deroppe. Så okay, vi gør lige et sidste forsøg. Det må være herinde, ikke? Det er ikke fordi jeg kan se wine glasses alle mulige steder her. Det er ikke på den anden side, eller der er en dum, vel? På den anden side, er dem der? Han har gjort det. Put in back. Okay, er der mere? Der er penge der, mand. Hvorfor sagde jeg ikke noget? Det var flere penge ved nogen. Okay, vi ved ikke, hvornår de kommer hjem. Jeg tror vi er nødt til at tage flugten af, ikke? Nødt til at smutte nu. Jeg vil se, om der er mere. Robisk. Vi tager den der. Piggy bank. Det kan være alle pengene værd. Alright. Sådan nu. Vi gør det. Vi kan altid komme tilbage hertil. Giv mig det der. Nej, jeg vil have det her fjernsyn. Jeg vil have fjernsynet. Jeg kan gå helt vildt langt, som det er fjernsyn. Der er en dame lige der. De ser mig ikke. Oh my god, der er mange mennesker her. Hvorfor ringer jeg efter politiet? Jeg vil have det her fjernsyn. Glem det. Smid det der fjernsyn. Det er ikke det værd. Det er ikke det værd, Charlie. Vi smutter. Se, Spatio kommer nu, mand. Det er. Kør. Henter fjernsynet senere. Jeg vil have det der fjernsyn. Okay, vi har gjort det. Okay, lad os lige prøve at tage home, så Vinny ringer. Fordi vi har gjort det nu, ikke? Vi har gjort det. Thief rating. Nice. Levon 100 to clear luck. Han har givet F. Det var fordi, vi blev opdaget. Okay. Vinny, jeg er klar. Lad os se til det. It's time to check your hacking skills. Nice. Make sure hacking you buy skills. The right tools. I'm gonna. Jeg tænker mig, mand. Okay, jeg har allerede lært den skill, vi skal bruge, så jeg går ud fra... jeg går ud fra den her. Det må være den her, ikke? Micro camera. Jeg ved ikke, hvad den gør nu, men jeg tror, man kan sætte den på postkasser, og så lade den sidde døgn, og så tror jeg, at den automatisk registrerer folks rutiner. Det synes jeg altså også. Lad os lige købe hacking tools først, så jeg er sikker på, at jeg har pengene. Og så køber vi et micro camera. Så bruger vi det og finder ud af, hvordan det virker. Okay, hacking tools, how you work. Use these tools to remove security from devices before selling them. I'm gonna... Hvor er det henne? Det var ovenpå, var det ikke? Er det ikke herovre? Ja, lige præcis. Device worked... Okay, så nu kan vi... Oh god! Oh no! Hvordan gør jeg det her? Det ved jeg da ikke. Hvad gør man? Oh god, skal jeg gøre... Jeg skal gøre noget her. Prøv at se her, jeg skal lave en eller anden... Oh god. Oh nej. Okay, jeg tror ikke, det bliver så svært, som det kunne se... Hvor skal vi hen? Vi skal derned. Okay, så skal vi den vej. Den vej. Den vej. Okay, det er nemmere, end det lige ser ud til. Okay, det har vi bare 8 andre enheder, vi skal gøre med så. Nice. Alright, så Vinny... Vil gerne have den tablet, han har bedt mig om at sjæle. Send til ham over Black Bay. Det må være her. Wanted måske? Nope. Other? Electronics? Yeah. Cleared Lavon 100-600 monitors. Okay, må det ikke... Er der flere ting, vi kan sælge her? Vi har jo lidt stof efterhånden.
Der er nada. Vi har nada. Og så ringer vi ind igen. Vinnie, du kunne også bare forklare mig det hele på én gang. Han ringer hver gang, jeg gjorde noget. Car parts on Black Bay, right? But you gotta skill up if you want something to sell. Nej, skal vi sælge biler nu? Eller i hvert fald bildel. Okay, så vi har et skill point. Så skal vi lære denne her. Car theft. Remove car parts, steal cars without alarm. Kan vi stjæle biler nu? Jeg føler lidt, det er på tide, vi snart får en federe bil. Vinde jeg! Åh, han ringer hele tiden, mand. It's best to learn from practice. Okay. I know an old car you could bring in. You know, for maintenance. Okay, okay. Hotwire a car. Old cars can be hotwired. Det betyder, at man kortslutter dem. First check the electronics on the steering wheel, then you need to connect the two rat plugs with a cable. Alright, alright. Steel Bolton Classic. Men det er jo et helt nyt røveri. Det er et helt nyt indbrud, vi skal i gang med nu. Jeg tror... Okay, det var det, jeg ville. Jeg tror, vi tager til pawnshoppen og sælger de enheder, vi har, så vi er klar til at stjæle biler i næste afsnit. Hvis du godt kunne lide afsnit og glæder dig til at se Biltube Kampini i aktion i næste afsnit, så kan du vise til Tuna. Men ligesom de første videoer, tryk på like-knappen lige ned og smås mig en gang en kommentar og fortæl mig, hvad du synes. Tak for det, med. Jeg håber, I vil have ses i næste video.